Så er vi herude i den vilde natur og skal prøve at se, hvor meget sådan et par sikkerhedsbriller her kan holde til. Og det vil vi prøve på en 5-8 meters afstand med et haglgevær. Vi kan se, at det er godt nok gået i stykker, men der er rigtig mange af haglene, der ikke er gået igennem glasset. Og det var på 5 meters afstand.